Hej, så er jeg tilbage. Mulig igen efter min lille sygdom. Og i dag har vi så fået Kurt Vestergaard på besøg for at fortælle om, hvordan det er at sove så mange indvandrere. Og hvordan det er at være Kurt i dag. Så velkommen Kurt Vestergaard. Ja, det er mig, der hedder Kurt. Hvordan er det at være Kurt efter at have lavet de tegninger? Jamen, altså i starten så var det meget hårdt, og alle snakkede hele tiden om det. Men nu har jeg fået beskyttelse, og plus at jeg har købt en ny hund. Og hun har jeg har kaldt hende Mohammed, for hun beskytter mig for alle dem, som der tror på Mohammed, som er efter mig. Ja, ellers så har jeg det fint. Jeg har taget lidt på. Det går egentlig lidt på det der, når man hele tiden bliver jagtet og sådan noget. Men Mohammed her hjælper mig rigtig meget. Det er godt. Ja. Det er jeg glad for. Hvordan er der mange indvandrere, der ligesom... Hvordan kan du mærke, at verden har været imod dig? Ja, for det første så er jeg jo blevet truet og alt det der. Nu gider jeg ikke sidde og sige detaljerne, fordi dem kender alle jo alligevel. Ja. Men altså, jo, det har det selvfølgelig været hårdt og sådan noget. Okay. Men jeg har fået det bedre. Okay. Og som sagt, så hjælper Mohammed mig her, selvom det også var ham, jeg tegnede. Ja. Men så det er fint nok. Ja. Og jeg har masser, som der også er med mig. Okay. Men altså, hvor bor du henne i dag? Ja, jeg bor på selvfølgelig en hemmelig adresse, så der ikke er nogen andre troer, for eksempel muslimer, som der kan komme efter mig. Okay, men tror du ikke, at folk ligesom har begravet stridsøksen og ikke sådan stadig bærer nag over det der? Altså, nu er det ikke for at fornærme nogen, men der har jo været krig dernede altid. Ja. Og så nej, jeg tror sgu ikke, der er nogen stridsøkse her, som der bliver begravet nogensinde. Jeg vil aldrig nogensinde komme til at kunne leve et normalt liv på grund af det, jeg har gjort. Okay. Men jeg fortryder det ikke. Nej. Okay. Og deres problem er ikke mit problem. Nej, det kan jeg godt se, Kurt. Men jeg vil sige tusind tak til dig, Kurt, og Mohammed her. Ja, Mohammed. Og så håber jeg, at vi kan lige nå et enkelt spørgsmål her, jeg har fået. Hvorfor er det, du har valgt at tegne den tegning? Fordi at i Danmark, der er det et frit land, vi lever i. Og jeg kan faktisk... jeg kunne spraye med en Mohammed ude på motorvejen, hvis det var det, jeg havde lyst til. Det kan godt være, at det generer nogen, men det er et frit land, vi lever i. Og man skal kunne sige sin mening, hvad man føler, tænker og tror på. Ja. Og jeg gjorde det i en sjov mening. Og det er der nogen, som der bliver provokeret af. Ja. Men det siger vi tak, og så håber jeg, at jeg har fået nogle af jer derude til at se, hvorfor Kurt har gjort, som han har gjort. Ja. Vi siger tak. Kan du vinke, Kurt? Farvel.